Hej, here we are en uge senere. Say hi, Michael. Hi. Here we are en uge senere, og som du kan se, Mads og Michael har gjort en fantastisk stykke arbejde med at tømme posten fra alle sælerne. Og nogle trayplade har kommet, er det rigtigt, Michael? Så snart vil posten her se en lille smule mere som en en videnskabslaboratorium. Vi ses på det næste afsnit.